Doping inden for hestesporten adskiller sig lidt fra den doping, vi kender i menneskesporten, fordi doping inden for hestesporten dels kan være det samme, nemlig præstationsfremmende, for hesten til at løbe hurtigere, få den til at sprælle mere i ridemæssig sammenhæng, få den til at springe højere. Men det kan i høj grad også være noget andet, nemlig et spørgsmål om at sløre eller gemme symptomer, som hesten kunne have, afhængig af i hvilken sammenhæng vi taler om dopingen. I hestesporten der ser man dopingen dels i vedløb. Det er åbenlyst, at hesten gerne må løbe så hurtigt, som det lader sig gøre, også hurtigere, end den egentlig kan naturmæssigt. Men man ser den også i handelssammenhæng. Altså inden for ridesporten for eksempel er heste jo handelsvarer i multimillionklassen ofte. Og derfor har parterne store interesser i henholdsvis at købe en sund hest og måske sælge en hest, som ikke var helt optimal i sundhed. Og handlerne indeholder altid en helbredsmæssig undersøgelse ved en dyrlæge, og handlerne strander, hvis ikke hesten kan godkendes af dyrlæge, og de går igennem, hvis hesten kan godkendes. Og doping i den her sammenhæng kunne være en medicamentøs behandling af et spirende symptom, som gør, at dyrlægen ikke ser en bestemt adfærd, en bevægelsesforstyrrelse hos hesten, som ellers ville blive anmærket. Heste omsættes ofte, både i Danmark og også i udlandet, på auktioner, hvor jo en bred skare i det offentlige rum opfordres til at byde på hestene. Som forberedelse til auktionerne har de altid, hestene, været veterinærundersøgt, så man sikrer, at det er sunde individer, man udbyder, og der er også udtaget blodprøver af hestene. Og senest har vi set nogle tilfælde, hvor hestene efterfølgende auktionen konstateres at have forbudte stoffer i blodet, som havde til formål at få dem til at agere på en bestemt måde på auktionen for at overbevise mulige auktionskøbere om deres kvalitet, som så muligvis bare ikke var sådan, som de ville have været uden dopingen. Og det kan være et spørgsmål om at få en adfærd frem i hesten i forhold til en ekstraordinær stor bevægelse i afviklingen eller et bestemt temperament, hvor hesten vises meget vågen eller måske fordæmpet, et for vågen temperament, alt med henblik på at stimulere købsinteressen. Doping opdages ligesom ved menneskelige atleter ved prøveudtagning. Det kan være urin, og det kan være blod. Oftest er det blod, både i stævne- og konkurrencesammenhæng, men også i auktions- og handelsundersøgelsesammenhæng. Altså dyrlæger står for blodprøveudtagning af hestene, som senere analyseres. I konkurrencesporten obligatorisk, og i handelssammenhæng, hvis der opstår et problem, hvor man så har anledning til at tjekke, om hesten nu også var ren på handelstidspunktet. Kommer en sag på spidsen, og det handler sådan set både om en sportshest, der har overpræsteret og bliver taget for doping, eller en hest, der bliver handlet, og man efterfølgende konstaterer, at der var forbudte substanser i blodet på det tidspunkt, hvor dyrlægen lavede sin undersøgelse. Jamen så er det som udgangspunkt diskvalificerende for hesten i konkurrencesammenhæng, og det udgør givetvis en mangel i juridisk sammenhæng, hvis en hest, som jeg har købt af dig, viser sig at være fyldt med forbudte stimulanser, er enten symptomslørende eller præstationsfremmende karakter på et senere tidspunkt. Og derfor bliver det så aktuelt at lave en analyse af blodprøven, når problemet viser sig. Og for at en blodprøve holder i retten, så er det nødvendigt, at den er udtaget, opbevaret, transporteret og analyseret på en måde, så man er sikker på, at prøven stammer fra den pågældende hest på den pågældende dag. Ellers er landskabet for manipulation jo vidt åbent. Og der ser man jævnligt i praksis, at især dyrlæger, der laver handelsundersøgelser, også er meget dyre heste, forbryder sig mod at sikre, at det efterfølgende kan dokumenteres at være sket. Fordi de simpelthen udtager blodprøven, skriver en hestens navn på reagensglasset og putter det i køleskabet eller fryseren, og så først tager det frem, når problemet opstår. Men der vil jo være en modpart, som vil anfægte prøvens autenticitet, og når man ikke bruger metoder, der sikrer prøvens udtagning, opbevaring, transport og analyse på en sikker måde, jamen så er det med stor sandsynlighed sådan, at prøven ikke vil holde for en retslig prøvelse for en dommer. Det internationale rideforbund, FEI, har udviklet et testkit, som bruges fast i konkurrencesammenhæng, og som indeholder forseglede elementer i testkittet med et fast løbenummer, og også en fast protokol med det samme løbenummer,
så dyrlægen, hvis han betjener sig af testkittet, er sikker på at kunne dokumentere, at blodet kun kan være fra den hest på den dag ved den lejlighed. Og hvis dyrlægerne konsekvent anvender FEI-testkittene, så er man ude over problemet. Men det sker bare ikke i praksis i dag. Problemet er i hvert fald så udbredt, så jeg i de 20 år, jeg har arbejdet med hestesport og ridesport, med jævn mellemrum er stødt på dopingsager, både i konkurrencesammenhæng, men også i de senere år hyppigere og hyppigere i handelssammenhæng på auktion og i handel mellem frivillige parter, nationalt og internationalt. Det er jo ikke altid sådan, at det er forsætlig doping, men i og med, at problemet opstår hyppigere og hyppigere, så er det jo svært ikke at tænke, at der er en udfordring her. Og det kan hænge sammen med, at pengene også er større og større inden for sporten.